I denne øvelse, der skal vi lave en oversigt over, hvor meget der er blevet solgt i en skolebåd. Og det første, vi lige skal gøre, mens vi husker det, det er at gå ned og ændre vores ark 2. Ark 2, det skal vi omdøbe, og vi kan se i opgaven, at det skal have navnet Tutten. Jeg tror, det skal hedde Tutten, fordi det er det skolebåden hedder. Så jeg trykker igen hernede med ark 2 med min mus med min højre musetast. Sådan her. Sådan der. Og så skal jeg omdøbe det, så jeg altså giver et andet navn. Og nu er det markeret her, så jeg kan skrive Tutten. Jeg holder Shift nede for et stort T og skriver U-T-T-E-N, Tutten. Sådan der. Når jeg er færdig med at skrive, så trykker jeg bare på en tilfældig celle herinde. Sådan her. Okay, så heroppe i venstre hjørne, der skal jeg altså frembringe det, der allerede er lavet på forhånd herovre. Så det første jeg gør, jeg stiller mig op i hjørnet, så skriver jeg mandag, stort M, så jeg holder Shift nede, A-N, det er ikke mandag. Og så skriver jeg ellers de forskellige ting ned, der er på menuen. Sådan her, æble, gulerod, banan, mælk, juice, pizza sliced, og i alt. Sådan her. Så går jeg op i toppen igen, og så skriver jeg antal. Husk, man kan jo bevæge sig rundt i Excel, enten ved at bruge piletasterne, man skal bevæge sig rundt, eller man kan trykke med musen. Jeg bruger tit piletasterne, det synes jeg er rarest, men det kan man gøre som man vil. I opgaven der kan vi læse os til, hvor meget der er blevet solgt. Det kan vi også se herovre. Så jeg skriver 110, og 82, og 44, 67, 462, 125 og 50. Og så går jeg op i toppen igen, så skriver jeg pris, og så taster jeg priserne ind. 4,25, 2,65 og så videre. Det vi kan lægge mærke til nu her allerede, det er, at herovre der står der kroner. Det er ikke noget, man skal skrive. I Excels celler skal vi altid kun skrive tal, ligesom jeg gør her. Senere vil jeg så vise, hvordan vi ændrer det, sådan, så det står rigtig fint, at der står kroner. Det er nemlig noget, Excel kan gøre for os. Men for at Excel forstår, det er et tal, så er det vigtigt, at man kun skriver tal i cellen. Der må aldrig være tekst og tal i den samme celle, så bliver Excel forvirret. Så vi skriver bare tallene. 2,25, 4,5, 5,65, 8,75, 10,5. Og bemærk, at vi skriver 5,0, så skriver Excel bare 5. Det skal vi nok ændre på, ligesom vi gjorde før. Det er noget med antallet af decimaler. Så kan vi godt lige lave en søjle herovre, hvor der står i alt. Men herover skal jeg ikke skrive tallene. Det er rigtig vigtigt. Herover skal jeg ikke selv regne det. Excel skal regne, hvad der skal stå her. Så hvis jeg skal regne ud, hvor meget der er tjent på boller. Hvis en bolle koster 4,25 kroner, eller 4 kroner og 25 øre, og der er solgt 110 boller. Hvis jeg så skal finde ud af, hvor meget der er tjent på de 110 boller, så skal jeg have Excel til at regne. Så for at få Excel til at regne, starter jeg med at skrive lig med. Nu ved Excel, der skal regnes. Hvis en bolle koster 4,25, så kan jeg regne ud, hvor meget 110 boller koster ved at trykke 110, og så skal jeg trykke gange. Gange, det er helt over til højre, det er sådan en sjov lille stjerne. Den får jeg fat i ved at holde Shift nede, sådan der, og så trykke på tasten, fordi Shift skal holdes nede, fordi gangetegnet er det øverste, der står på tasten. Der står sådan en streg, og så står der ned for neden, og en stjerne for oven. Stjerne betyder gange. Prøv at se, hvad der sker, hvis jeg sletter det lige. Prøv at se, hvis jeg ikke holder Shift nede. Så skriver den apostrofen, fordi det er det, der står nederst på tasten. Jeg vil have det øverste. Derfor holder jeg Shift nede, det er vores duk i Minecraft, og så trykker jeg sådan der. Så 110 boller er der, og hver bolle koster 4 kroner og 25 øre. Sådan her. Så er det de to tal til gange sammen. Det her tal gange med det her tal. Trykker jeg Enter. Okay, så og det kan se, det er faktisk det samme tal, som jeg får fat i herovre. Så ikke helt så lækkert endnu, men det er det samme tal. Nu skal jeg gøre det samme nedenunder her. Nu skal jeg regne ud, hvor meget der er tjent på æbler. Så for at finde ud af, hvor meget der er tjent på æbler, så trykker jeg her, og jeg skriver lig med.
Sådan her. Og så skal jeg vælge de to tal, der skal gange sammen. Det er så, hvor mange æbler der er, ganget med prisen. Og trykker Enter igen. Og sådan kan jeg gøre hele vejen ned. Men nu begynder Excel at være smart, fordi hvis jeg nu stiller mig i den her celle her, og jeg stiller mig i hjørnet, sådan så at mit hvide kors bliver til et sort kors, så betyder det, at jeg nu kan gentage nogle beregninger. Så nu prøver jeg lige at gøre det. Jeg holder venstre musetast ned, og så trækker jeg ned her. Sådan her. Og så fandt Excel selv frem til et tal, der hed 99. Trykker jeg lige ud af det her. Hvis jeg nu stiller mig her i det tal her, i cellen her, hvor der står 99, så kan jeg se, hvad Excel har gjort. Excel har sagt B4, det vil sige antallet af gulerødder ganget med 2,25 kr, som er prisen for gulerødder. Og det giver altså 99, har Excel regnet ud. Så Excel har faktisk selv fundet ud af, da jeg trak ned i cellen, men systemet er nok, at man tager tallet fra søjle B og ganger med tallet fra søjle C. Det havde den selv fundet ud af, altså vi behøver ikke at taste det. Det kunne Excel godt regne ud. Og det kunne Excel regne ud, fordi det var jo det, vi gjorde herop til at starte med. Se den blå her gange den røde. Og det samme gjorde jeg jo faktisk hernede med æblerne. Den blå gange den røde her. Søjle B gange søjle C. Så da jeg så trak ned i det, så kunne Excel godt regne det ud. Så hvis jeg nu gør det samme hernede i 99, trækker en gang ned, så kan jeg se igen, jamen der kan Excel godt regne ud, okay, det er det tal her 2 gange til venstre, og 1 gang til venstre, der ganger sammen. Så nu kan jeg faktisk bare trække hele vejen ned, så kan Excel godt regne det ud. Sådan her. Nu har jeg sådan set regnet det hele ud. Det jeg så skal finde ud af, jeg skal også finde ud af, hvor meget der så tjent i alt. Fordi man kan se om mandagen, der var tjent så meget, 467,5 for boller, 217,3 for æbler, 99 kroner for gulerødder osv. Men jeg vil godt finde ud af, hvor meget er der tjent i alt. Så nu skal jeg bruge den her Excel-funktion, der lægger alle tallene sammen, plus hele stasset sammen. Og det kan jeg gøre på forskellige måder. Jeg kan jo vælge mellem at gå ind og sige lige med, for at få Excel til at regne, og så sige den her, plus den her, plus den her. Og sådan kan jeg gøre med dem alle sammen. Læg dem alle sammen. Og så vil jeg se, at Excel kommer frem til det rigtige. Sådan her. Præcis det samme tal, som jeg har herovre. 5.314 kroner og 35 øre. Jeg kan også gøre det på en anden måde. Fordi Excel har også en indbygget funktion, der plusser alle tal sammen. Lægger dem alle sammen. Så igen, jeg skal altid skrive lige med, når Excel skal regne. Og den funktion, som Excel har indbygget, den hedder sum. En sum er noget, det er, hvor man har lagt alle tallene sammen. Så skriver jeg sum, parentes, og så markerer jeg dem alle sammen her. Og parentes slut. Det er ovenover 9-tallet her. Sådan der. Så kan jeg trykke enter. Og så når jeg frem til det samme tal. Sådan der. Så har jeg regnet det ud. Okay. Hvis jeg nu sammenligner med det, der står her, som vi lige har tastet med det, der står her fra starten, så kan jeg godt se, at det ser forskelligt ud. Det første, jeg lægger mærke til, det er, at herover der står der kroner, og der er alle tallene med 2 decimaler. Det samme er herover. Så det vil jeg gerne gøre. Nu markerer jeg så de tal, jeg gerne vil ændre. Ned her, og så en gang til højre, sådan her. Så får jeg også lige en tom celle med, men fordi den er tom, så gør det altså ikke noget. Nu kan man så gå ind og fortælle Excel, hvad er det for nogle tal, jeg arbejder med her. Og det her, det har altså noget med penge at gøre. Så heroppe i menuen heroppe, der kan jeg gå op og trykke på den lille pil her, og så kan jeg sige, hvad er det for noget her? Hvad er det, jeg arbejder med? Det er noget med penge. Det er noget over for penge, det kunne være valuta. Det vil sige, der er også et billede af en pengeseddel eller nogle mønter. Og her kan jeg se, at hvis jeg vælger det, så skriver Excel automatisk KR punktum, som står for kroner. Så hvis jeg trykker den, så skriver den det. Ligesom det står herovre. Rigtig fint. Og man kan se, at det nu drejer sig om kroner. Jeg har ikke markeret de tal herovre, fordi det er jo bare antallet af boller. 110 boller. Det er bare, hvor mange der er. Det er ikke, hvad de koster. Så dem har jeg ikke markeret. Okay. Nu kan jeg se herovre, at bogstaverne herovre, de er markeret med fed. Det vil sige, at de er altså fremhævet. Det skal jeg også gøre herovre. I det vi taster her. Så jeg tager min mus, og så markerer jeg ned her. Husk, når jeg skal gøre det, hvis det igen stiller mig her, så skal det være det hvide kors.
For jeg skal ikke gentage nogle beregninger eller et system. Jeg skal bare markere. Sådan her. Så går jeg op og vælger fed skrift. Sådan der. Det kan man også se, der også er en genvej. Ctrl.F. Det fokuserer vi ikke på lige nu. Trykker bare her. Sådan der. Sådan der. Markerer med fed. Så kan jeg se, at det der står heroppe, det også er markeret med fed, så det markerer jeg også. Sådan der. Det vi kan se nu, det er, at det der står, jeg markeret heroppe i række 1, er ikke helt magen til det, der står herover fra start. Noget af det, der er anderledes, det er, at her der står al teksten ligesom i midten af cellen. Det står i midten af cellen, hvor det, der står herovre, det starter helt ude i venstre side af cellen, hver af stederne. Så jeg skal prøve at se, om jeg kan få det til at stå i midten. Og det kan man med en smart funktion, Excel har. Og det vi skal gøre, det er, at vi skal centrere det. Det, der er i centrum, det er det, der er i midten. Så når man centrerer noget, så får man det til at stå i midten. Og der er forskellige muligheder heroppe, her hvor der står justering. Man kan vælge, at det skal være venstre justeret. Det er faktisk det, det er nu. Det står helt ud til venstre. Men man kan også vælge at sige, at det skal være centreret. Trykker vi på den. Så står det i midten. Hvis jeg vil have det tilbage, så kunne jeg trykke venstre justeret igen. Jeg kunne også prøve at trykke højre justeret. Så hopper det helt over til højre. Men opgaven for os, det er, at vi skal centrere det. Jeg trykker her. Sådan der. Og nu har jeg faktisk lavet alt det, som jeg skulle i opgaven. Jeg har prøvet at lægge tal sammen, og jeg har prøvet at gange tal sammen, og vi har prøvet at centrere noget tekst.